Så er vloggen ved at rende derude, så jeg kan lægge den op på YouTube. Åh, min ryg, mand. Sov lidt længe i dag. Vågen klokken 11. Nu er klokken 1, så det er fint nok. Det regner, kan jeg se. Det regner udenfor. Rigtig lortevejr. Ja, jeg ved ikke. Jeg har lyst til at tage ned og spise her senere. Men det må vi se til. Ellers står planen ikke på så meget. Jeg skal i hvert fald ned og få betalt mit indskud til lejligheden, selvom det kan egentlig godt vente, men jeg vil egentlig bare gerne have det overstået. Så har jeg fået det betalt og sådan noget. Men det bliver nok i morgen. Men det ser vi til der. Jeg har ikke nogen planer for i dag, så det egentlig står bare på hygge-nygge hele dagen. Det er perfekt. Jeg er i Nyborg forresten. Jeg er alene her lige nu. Hvad vil jeg skulle smadre hele lejligheden? Ah, okay. Nå, men lad os starte dagen. Der er ikke sket en skid i dag. Rigtigt. Nu er vi lige på vej ned i Netto. Jeg skal lige have noget energidrik. Så tror jeg, tager ud og spiser her senere. Så tror jeg, jeg skal tilbage til Odense. Ja, men det finder vi lige ud af. Nu er vi i hvert fald på vej ned i Netto for at købe noget energidrik. Det er koldt. Nu er klokken blevet lidt i 6, og vi skal ned og finde noget at spise. Jeg har fået min energidrik, så jeg er kommet ovenpå igen og fået masser af energi. Men nu er jeg simpelthen, vi kan finde et frødrende sted at spise. Nå, okay, det... Wow, shit. Det havde så lukket herinde. Hvad fanden laver den her? Det havde så lukket derinde, hvor vi ville gå ind og æde. Selvom der stod inde på deres hjemmeside, at det var i dag, de åbnede fra, så holdt de også lige lukket i dag jo. Så nu skal vi lige finde på noget andet. Nå, jeg prøvede at være en flottenheimer og sådan noget, men så har alt lort åbenbart lukket den 3. januar. Men det er fint nok, så går vi bare på Sunset i stedet for. Det er jo også flottenheimer nok, er det ikke? Det eneste, jeg gerne bare ville have, det var banæssauce. Og så kan man lige tage i tanke om, at jeg tænker, nå, det kan jeg ikke få nu, så kan man i tanke om, at nå ja, Sunset, de har jo en banæsburger. Så får jeg banæssauce alligevel. Åh, nu får jeg banæssauce, hva'? Så. Hvor kæft, hvor er det fornemt, det her nu, mand. Så har vi fået namme. Nu skal vi bare gå hele vejen tilbage igen. Super fedt. Nå, jeg sidder lige og ser, tærper med kniven for stroben. Jeg ved ikke lige hvorfor, men jeg var meget grineren, så fandt jeg ud af, at der næsten lige var lavet en helt ny sæson. Så det er jo meget lækkert jo lige at kunne se det. Sætte ind på det der Via Free, det er bare sådan halvanden timers reklamer. Men det er fint nok, det er gratis, så det er ikke noget at klage over. Når man lige serviceret med øller. Man er jo kongen jo. Klokken den er nu 22.51, og så stadig og ser jeg med kniven for stroben. Og det tror jeg vil gøre resten af natten. Ha, skal nok godt lige sove. Nå, men vi ses i morgen. Der skal jeg til Odense og alt muligt. Men det får vi at se. Vi ses i morgen. Hej.